Herrens Mark handler om troværdighed og økologi. Vi har fokus på et liv med krop og sjæl i balance som omdrejningspunkt for produktudviklingen. Vi arbejder på at udvikle ekstrakter, som styrker og støtter kroppen i at finde tilbage til en naturlig balance. Rene produkter fra urt til karton. Vores vision er at bidrage til et balanceret liv i pagt med naturen. Hos os udgør planterne livsnerven, og vi søger på bedste vis at udnytte planternes vitalitet og kraft, så de uden bivirkninger og syntetisk fremstilling kan bidrage til menneskers velbefindende. Vi varetager hele processen fra fodlægges jorden til ekstrakterne skænkes i glas. Alle urterne dyrkes på egne marker og høstes friske og forarbejdes nænsomt i egen produktion. Ekstrakterne fermenteres med mælkesyrebakterier, og når de er klar til salg, pakkes de i eget pakkeri. Siden 1989 har Michael Mohr Jensen arbejdet som økologisk grøntsagsavler. Han overtog sin morfars gård, Bruendegården, som i dag danner rammen om Herrens Mark og hans hustrus klinik for kraniosakralterapi. Herrens Mark mælkebøtteekstrakt og rødkløverekstrakt er i dag udbredt i hele Danmark. Ambitionen er i de kommende år at få produkterne ud til flere europæiske lande. Desuden vil Herrens Mark i tæt samspil med anerkendte forskere og urtespecialister fortsat arbejde på at udvikle nye urteudtræk og kosttilskud med dokumenteret effekt og med fokus på menneskers sundhed og velvære.